Malik, Hadi Isak. Malik, du skal hjælpe dit hold jo. Hadi annesi gel. Åh ja. Hvad fanden var det? Han gik bare. Han spiller sgu da ikke fodbold, men han spiller sgu da, hvad hedder det, American football. Malik. De var næsten større end os, mor. Ham der tættede. Koş annem, koş getir. Aferin annesi. Malik, du skal spille fodbold. Eller skal du gå til dans i stedet for? Har du stået her og danser ude på den der bane? Total hooligans, mor. Ja. Wow! Det tredje mål, Isak. Åh, lille stum. Og vi. Hvor fanden flot der. Så har han tendens til sådan rigtig skub du af. Girish. Kom. Det var sgu fra hans egen hold, der bare skubbede Isak. Ja, det er faktisk. Han vil bare have bolden. Ja, han arbejder slet ikke sammen. Ja. Er der en, der er ked af det? Nej, det tror jeg ikke. Han er stor dreng, han skal nok klare sig. Hvor er man lige? Jeg kan ikke se ham. Hvor det er. Prøv at se ham. Sådan. Ja. Ikke i mål, sagde jeg. Hvor Isak? Hvor? Ej, goddamn. Hadi giriş. Vur. Wow! Det var tæt på, Isak. Godt forsøgt.